Hej Eurogamer, her er et lille kig på Cytex Cesta Yoke med throttle og trim quadrant samt rudderpedaler. Som man kan se, så her har vi selve rattet, og det er jo, hvad hedder det, mærket med Cessnas brand, hvilket er meget cool, og så ser rattet rent faktisk ud, ligesom det gør, så vidt jeg kan se på billeder på en rigtig Cessna. Kvaliteten er god. Det er plastik, det hele er sort plastik, men det virker ret solidt. Denne her stang her i midten er metal, og så er der forskellige knapper. Der er vist nok nogle flere knapper på den, end der er på et rigtigt Cessna-rat, men det gør jo heller ikke noget. Her har man forskellige muligheder. Her er for eksempel indstillet mine flaps op og ned her. På de her knapper her bag i har jeg indstillet view, og her er der bremser herover. Og herover der har vi throttle kvadranten. Den fungerer sådan set også rigtig. Den er faktisk rigtig fed. De glider rigtig lækkert, de her. Totalt smooth, og det er noget der virker ret solidt. Det er throttle, det her det er propeller, og det er mixture. Og her har vi trimmeren, som elevatortrimmeren. Hernede er der nogle ekstra knapper, man kan bruge. Jeg har indstillet dem her til belysning, landingslys, strobe lights og navigationslys. Der er forskellige muligheder her op og ned. Og til sidst har vi hernede de her rudderpedaler, som også er, ja, de ligner sjov nok, ligner de fuldstændig dem, der sidder i Cessna flyene. Så kan man indstille her på midten, der kan man indstille, hvor svære de skal være at dreje. Eller hvor sej fjederen i dem skal være. Og så er der sådan en mulighed for, når man sidder på dem, så kan man trykke dem ned her. Det er sådan en fodpedal, som det hedder. Og den bruger man i flyverne, hvis nok, til at bremse med. Altså så bremser man højre, eller venstre bremse og højre bremse. Så alt andet lige, så er det et godt rat, eller et godt yoke, men som jeg også skriver i anmeldelsen, så er der noget, der irriterer mig med det, som jeg har lidt svært ved at komme over. Og det er, når man, her har vi midterpositionen på rattet, og når man hiver den ud her, så hiver den selvfølgelig sig selv tilbage med det samme. Ikke? Vi har også en midterposition her, når man drejer. Ikke? Men problemet er, at når man ligesom, det er særligt her med elevatoren, altså op og når flyet skal gå sådan der op og ned, at problemet opstår. Fordi så hiver man tilbage her, og så skal man ligesom, altså, så er det som om finkontrollen ryger herinde i midten, fordi fjederen er meget stram. Og det gør, at flyet ofte, for mig i hvert fald, gør at lave sådan nogle meget ukontrollerede bevægelser, fordi jeg kommer til at skubbe for hårdt til den, når jeg kommer ind over midterfeltet, fordi jeg tror, jeg skal bruge flere kræfter, end jeg virkelig skal. Og det gør, at finkontrollen bliver lidt svær at have med at gøre. Det kan være et spørgsmål om tilvænning. Det kan man ikke udelukke, fordi jeg er ikke vant til at flyve med yoke. Jeg har fløjet med joystick i, ja, så længe jeg har fløjet flysimulator, så det kan selvfølgelig være svært, og det kan jo være et spørgsmål om tilvænning, men jeg synes stadigvæk, at det virker som om, det er et mekanisk problem, der måske kan løses med noget olie eller et eller andet, men når det er sagt, så er det jo en autentisk oplevelse at sidde med sådan en ret her, i forhold til, eller sådan en yoke, i forhold til et joystick, når man sidder i en i en Cessna 172. Tak fordi I kiggede med.